Bruttonationalproduktet spiger. Og op ad jorden skyder nye finansdyder. Er det mon fordi vi har eksporteret mere mink og medicin? Men det er det lyd. Og vi gøder optimisme, sætter vores lys i kastanjeprisme. For det er det lyseste forår i mange år. Er det mon fordi olien er faldet i værdi? Men det er det lyseste forår. Økonomien blomstrer, og vi springer ud i bobler. Hvordan aktiekurserne vokser, for det er det lyseste forår i mange år. Er det mon fordi vi har været i krig? Men det er det sidste år. Men nu må vi passe